Den 17. november er der valg til kommuner og regioner. Jeg opstiller som kandidat til valget i Region Hovedstaden for Socialdemokratiet. Jeg vil også sige, at det er utrolig vigtigt, at man sætter sig ind i, hvad det er, regionen laver, og hvad det er, der besluttes i regionen, forud for, at man går til afstemning. I Region Hovedstaden beskæftiger vi os jo med et budget på 30 milliarder kroner, som hovedsageligt går til hospitalerne, men også en stor del af budgettet går til den kollektive trafik, til uddannelsesudvikling, til udvikling af erhverv. Og derfor er det vigtigt, at man følger med i den debat, der sker op til valget den 17. november. Her på min hjemmeside vil jeg løbende sætte debat i gang via min blog, og jeg håber meget, at du som vælger vil deltage i debatten, og jeg håber selvfølgelig også, at du vil være med til at bidrage til, at Socialdemokraterne får et godt valg her til valget den 17. november 2009. Tak skal du have.